Laura. Vi to skal lave en interessetjekliste sammen. Det er for, at jeg kan finde ud af, hvad der har været dine interesser førhen, og hvad der er nu. Vi vil tage det på den måde, at der er en masse kategorier, og vi tager dem bare stille og roligt ned igennem. Og så fortæller du mig, først og fremmest skal vi for eksempel, hvis jeg vælger noget, der hedder cykling, så vælger du at fortælle mig, men er det noget, du synes, der er meget sjovt, noget du har brugt meget tid på, noget du har brugt ikke så meget tid på, eller noget du aldrig har brugt tid på. Derefter så skal du forklare mig, hvad du har brugt, om du i din fortid har haft brugt tid på det, om du nu i present, altså din nutid, bruger tid på det, eller og din fremtid, om du regner med, at det er noget, du bliver ved med. Men vi tager det bare stille og roligt dernede hjem. Den første, det er helbred og fitness. Ja. Hvad med sådan noget som at løbe? Det gør jeg meget. Det gør du meget. Så den sætter vi kryds i den, der hedder strong her. Ja. Ja. Hvad med i din fortid? Har du brugt meget tid på at løbe der? Nej, det er først kommet her det seneste år, sådan, så det ved jeg ikke. Nej, det skriver vi her. Hvad med i din fremtid? Der vil jeg også løbe meget, ja. Der vil du også gerne løbe meget. Og future i fremtiden? Noget til emnet, der hedder hjemmeaktiviteter. Jeg tænker sådan noget som at lave mad og bage og sådan noget. Er det noget, du... Ja, det går jeg meget op i. Så det siger vi strong. Ja. Ja, sætter jeg kryds her. Hvad med førhen? Har du brugt meget tid på det der? Nej, ikke så meget. Nej, hvad med i nutiden? Ja. Og fremtiden regner du også med at Ja. bruge? Ja, Det gør jeg. dejligt. Nu er vi nået til det punkt, hvor vi skal samle de interesser, vi har snakket om i dag. Altså dem, der har været vigtigst for dig, og dem, som du måske sådan har... Alle dem, du har sat strong ved. Og der er jo blandt andet, kan vi jo se her, sådan noget som at lave mad. Det var du rigtig glad for. Så det skriver vi her. Og hvad med sådan noget som at løbe? Var det også noget, du godt kunne tænke dig i fremtiden? Ja, at løbe. Sådan her, og det næste, så sker. Nu skal vi lave det, der hedder en actionplan. Det vil sige, at vi skal finde ud af at lave en plan over de aktiviteter, der har givet mest mening for, og dem, som vi skal arbejde videre med, for at du ikke har rigtig, rigtig mange, så korter vi det ned. Hvad synes du måske, vi skulle skrive her på nummer 1? Og løbe. At løbe, ja. Og hvad med som nummer 2? Og bage og lave mad. Ja. Skal vi her. Og som nummer 3? Der er det nok at være sammen med familien. Ja. Så skriver vi lige os her. Så er vi faktisk færdige. Så skal vi bare lige have din underskrift og min underskrift, og så skriver datoen på, og så er vi faktisk klar det. Ja.